godt være her. Man har meget plads. Er I klar herude? Ja! Det er jo ikke mig, der har lavet det værk, man ser i baggrunden. Jeg tror faktisk, at det er... Kom og se det i virkeligheden. I 67 kom jeg ind og var rekrut her i Fredericia. Friskole lige her, 10. klasse. Faktisk. 1, 2, 3, 4. My lonely nights all through Alla tillsammans. and the difference Kan I have det godt? is